Jeg bor lige her 40 meter her bagved, og Egholmmotorvejen den kommer så 300 meter lige her bagved. Den kommer til at ødelægge livet for mig og for en hel masse andre mennesker her i den her bydel af Aalborg her. Altså det er faktisk flere 10.000 af mennesker, der vil blive berørt af støj over WHO's støjgrænse på 53 dB. Hvis trafikken stiger, så bliver der selvfølgelig mere støj, men tilvæksten i støj er meget lille, når vi har støj i forvejen. Hvorimod, hvis man bygger noget nyt, så får vi jo plantet noget ny støj et helt nyt sted, og det er jo meget mere skadeligt.